Den mest nørdede serie på dansk YouTube er tilbage. Civilization 6. Single player. Yes, please. Resume game. Nej tak, vi creator lidt game. Inden I hader mig alle sammen. Jeg ved godt, der er mange, der forventede, at jeg ville spille færdig med Amerika, men det gik jo af helvede til. Jeg fattede ikke, hvad jeg lavede. Vi skal lige have den her sværhedsgrad sat lidt med. Jeg fattede ikke, hvad jeg laver. Det var vist forskellige tider. Okay, lige meget. Det var et lortegame, fordi jeg anede ikke, hvad det var, jeg havde gang i. Det gør jeg stadigvæk ikke. Jeg er ikke blevet ret meget klogere. Men jeg føler, at jeg er nødt til at starte på en frisk, for jeg har dog fået ny viden, og den skal vi udnytte i et nyt spil. Random Leader. Ja tak. Start det her mother effing game. Så velkommen til Civilization 6, en ny serie med en ny civilisation, som jeg forhåbentlig spiller færdig. The great beasts of the Stone Age. Roman Empire. To man taking his first upright steps. Yeah, man. You have come far. Yeah, da. Now begins your greatest quest. From this early cradle of civilization. Best sword towards the stars. Der findes. Cast your net wide, O Trajan, Emperor of Mighty Rome. Mighty Rome. Your legions stand at the ready to march out and establish the largest empire the world has ever seen. If you can truly get all roads to lead to Rome, yours will be an empire of great riches and luxuries. Surely man. Then our citizens will proclaim you as their best ruler, the Optimus Princeps. Dope, man. Alle veje fører til Rom, så det vil sige, at alle veje fører til mig i det her game. Okay, hvad har vi arbejdet med? Features og abilities. Trajan's Column. Alle byer, de starter med et ekstra bycenterbygning. Okay. Så vi har et ekstra city center building, som er et monument i den ancient era. Så vi starter med et eller andet ekstra bygningsværk. Okay, got it. De har simpelthen en feature eller ability, der hedder All Roads Lead to Rome. Alle byer, du grundlægger eller erobrer, de starter med en trading post. Okay. Og hvis de er inden for rækkevidde af din hovedby, så starter de også med en trading rute til den by. Og jeg får 1 plus guld for trading routes, der passerer igennem trading post in your city. Okay, så trading routes, det er rigtig godt for os, må det være. Nice, så ved vi det. Så kan vi få Legion, det er en unik unit. Og så Bath, som er unik district. Ikke dårlig. Alright, lad os bare komme i gang. Dope. Så here we go. Vi er altså Rom. Og det skal nok blive godt. Hvad er det her for noget? Incense, det er sådan noget røgelse, er det ikke det? Recommended sted, det her. Der er valer her, sygt nok. Der er simpelthen whales her, sygt. Der er noget røgelse her også. Altså, spillet foreslår, at vi går hernede. Og det tænker jeg umiddelbart også, at det vi gør. Lad os lige rykke de her mænd med. Der er engang noget røgelse her. Next turn, vi kan ikke lige lave så meget mere her. Så jeg håber som sagt, at jeg får spillet det her spil færdigt. Kan ikke garantere det. Skal vi være sådan en kystby her, eller hvad her? Eller skal vi lidt ind af et eller andet? Nej, der kommer også vand herover. Alright. Skal vi satse på at bruge turen på lige at gå derover? Jeg kan godt lige se, hvad der er herover. Okay, ikke rigtig noget spændende. Det ser ikke voldsomt spændende ud, det her, faktisk. Så jeg tænker egentlig, at... Skal vi grundlægge den her? Der valer også. Masser af røgelse, som er en luxury resource. Ja, men jeg tænker sgu egentlig, vi smadrer byen ned her. Bum. Gaining a city on the coast has given you civilization insight. Okay. Så vi har kun halv tid for os, mere eller mindre, at udvikle sejlads, fordi vi har en by ved vandet. Dope. Så Rom er blevet founded, og den her gang kan jeg godt garantere for, jeg skal ikke køre religion, fordi det var jeg ikke så skarp i, dengang jeg spillede med Amerika. Vi kører military nu. Vi er jo gode gamle Rom. Så sailing er blevet boostet, så selvfølgelig lægger vi hårdt ud med sailing. Det giver også mening, at vi har også nogle valer og noget herude. Jeg tænker, at det første vi bygger, det er en builder. Vi skal simpelthen have en builder, som kan begynde at arbejde de her tiles, tænker jeg umiddelbart. Ham her, han går lidt op og scouter. Der er syge ting heroppe. Okay, nu tror jeg, jeg ved, hvor vores næste by skal ligge umiddelbart. Det ser da rimelig dope ud, det der ligger heroppe. Hvis jeg sådan skal være ærlig. Ser det ret vildt ud. Okay. Så hvad siger vi? Hvorfor nogle tiles har vi? Okay, ikke det vildeste. Alright. De her gear-ikoner, det er jo altså, hvor lang tid det tager for os at forske ting. Som for eksempel det her sailing her, hvor vi kan sejle.
Det ville gå hurtigere, hvis jeg havde flere af de her gear icons. Og min population lige nu, ud over hovedbyen, den er på 1 rom af level 1. Så det vil sige, at jeg kun har 1 person, der kan arbejde alle de her tiles. Og den har computeren selv sat til, at det er det lysende hoved her. Så der får jeg 1 gear, eller hvad fanden det er, det hedder det der. Jeg kan ikke huske, hvad den her resource hedder. Er det tech? Production hedder det, right. Og så får jeg en food, som gør, at byen den vokser og bliver større og får flere indbyggere, så jeg kan få flere arbejdere. Og så 2 gold, hvilket er dope nok. Det er altså valerfeltet, der bliver arbejdet på her. Og det kan jeg faktisk... Jeg kan sætte en builder til at work det her felt, så jeg bygger et eller andet skibsværk her. Der står også der, require sailing for at få den her luxury resource. Så det er det, vi har gang i. Vi skal have bygget en builder, som kan arbejde der, eller bygge noget på det her felt. Og så går det mok. Hvad fanden er det? Det er simpelthen Barbarian Scout. Ham fucker vi op med det samme. Vi giver ikke en fuck for nogle Barbarian Scouts. For hvis Scouts de får lov til at scout din hovedby, så løber de tilbage til Barbarian Encampmenten. Og så kommer der bare Barbarian Units strømmende til hele tiden. Og det gider vi. De her diamonds her, de er så dope til gengæld. I like them. Lad os bare lige chase efter og se, hvad der sker her. Han skal bare skubbes væk. Yes. Alright, 7 ture til, at... at vores builder er færdig. Lad os bare få os skar. Okay, så fandt vi det. Der er Barbarian Encampment. Jeg har faktisk ikke rigtig lyst til at slås med den nu, tror jeg. Så jeg tror, vi går lidt indad. Stille og roligt. Yep. Yes, sir. 5 ture til, vores builder er færdig. Og der er 9 ture til. Det er det, der står her ved ettallet rum, er jo level 1. Og så er der et lille 9-tal over, hvis man kan se det. Det er nok ret småt. Og det betyder, at der er 9 ture til, at Rom bliver større, så vi får endnu en person, der kan arbejde i de her felter. Det bliver ret nice. Mest nørdet spiller on YouTube, no doubt. Next turn. Der er ikke så meget at lave her i starten, der enacting passer man bare turen. In our government can be of great benefit. Our people await your decree. At his best, man is the noblest of all animals. Separated from law and justice, he is the worst. Alright, så nu har vi fået en regering, hvor vi kan vælge, hvad vi vil gå op i. Plus 5 unit combat strength when fighting barbarians. Den tror jeg tager, fordi det kommer vi til. Plus 1 production i all cities. Den tager jeg også. Confirm policies. Ja. Så nu skulle vi gerne bygge lidt hurtigere. Yes, sir. Og så skal vi researche. Hvad vil vi gå op i her? Udenlandsk handel. Det giver mulighed for noget krise et eller andet. Eller den her craftsmanship. Hvad fører de til? Mysticism, det er religion og sådan noget hernede. Det gider vi overhovedet ikke. Vi tager den øverste, der fører til military tradition. Vi er Rom, vi vil slås, vi er rigtige mænd. Ja tak. Det er sådan, det fungerer. Welcome to the United States of America. Ham kender jeg jo. You conduct yourself well. Damn. You can consider us friends. Det var jo ham, jeg spillede i sidste spil. Teddy Roosevelt. Lad os bare være venner. Vi er homeboys. Vi har opdaget et monument. Hvor har vi opdaget det henne? Det ved jeg sgu ikke lige, hvad det fanden var, vi opdagede der. Det må jeg have til gode. Alright, next turn. 2 ture til, vi får en builder. I like it very much. Lad os bare lige fortify den der unit. Han står bare lidt der og beskytter mod barbarer. Så kommer nogle af dem. Og der er USA. Og de gør os ikke noget. Vi er homeboys. Vi er gode venner. Alt er godt. Der kommer en fucking barbarian scout. Go away. Go away, barbarian scout. Okay, han er næsten død. Han er så tæt på at være død. Alright. Vi har fået vores builder. Nu tænker jeg, at vi skal have en slinger. Vi skal have nogle war units. Fordi vi skal til at fight de der barbarians lige om lidt. Så det er all good. Fik jeg ikke trykket? Oh, jeg fik trykket på slinger, ikke? Jo. Alright. Builder. Han skal herud. Kan jeg please? Okay, han kan ikke move endnu, eller hvad? Må du ikke gå ud på det her? Nå, det kan han. Kan selvfølgelig gå ud og arbejde det her felt, før jeg har fået sailing. Of course. Got it. Så ved jeg det. Hvad skal han så bygge? Hvad vil det næste felt, hvor jeg skal work?
Det tror jeg faktisk. Det vil faktisk være det heroppe. Så det vil faktisk være fint, hvis han går herop. Der får vi to food, så vi udvikler vores by hurtigere. Det er faktisk det, jeg gør. Du går helt herop. Og så skal du bygge en farm, min fine mand. Lige snart du kan, hvilket jeg er lige om lidt. Ja, next turn. Nu får Americans garanteret lastet på ham der. Nej, det gør de ikke. Okay. Jeg tror også lige, jeg går efter og ser, om vi kan... I want to fuck you up. Alright. To ture til, vi får sailing. Så lad os bare lige få bygget en, en farm. Yes, sir. Så tjener det felt nemlig mere. Ja, og nu har computeren også automatisk faktisk droppet at arbejde det her felt. Og så den sat hovedet herop. Så vores en indbygger arbejder på det her felt, fordi det giver tre mad hver tur. Og det betyder så, at vores by den vokser noget hurtigere med indbygger. Jeg har også en indbygger nummer 2 lige om lidt. Lige om lidt så bliver Rome level 2. Hvilket er fantastic. Fantastic. Jeg tror egentlig bare, at den her worker han går herned, for det er lige om lidt for i sailing. Og så skal jeg 100p have arbejdet det felt her. Så det er det, vi gør. Jeg tjekker lige, hvor den der scout den bliver. Okay, next turn. Og så får jeg sailing. It is not that life ashore is distasteful to me, but life at sea. Det er mega dope. Så kan jeg nemlig gå herud. Og så kan vi bygge noget næste tur. Hvad skal vi research nu? Hvad har vi brug for? Mining, pottery, shipbuilding. Hvad vil vi gerne nu? Hvad vil vi gerne have fat i? Astrologi. Irrigation, det gør, at vi kan bygge nogle gange. Hvad vil vi gerne have fat i? Okay, vi må lige så kigge på byen. Hvad er det næste, vi gerne vil bygge? Det her, det her røgelse, incense, det, jeg mener, det er røgelse eller sådan noget. Det kræver i hvert fald irrigation, og det er sådan noget landbrugs et eller andet. Hvad er det hernede? Og det er ris. Det kan vi bygge med, på med det samme. Det behøver vi åbenbart ikke noget for. Det kan godt være, det er den her. Den her. Det giver en faith. Det er vi trods alt ikke interesseret i. Hvad skal vi bygge? Ej, vi bygger irrigation. Eller det går vi i hvert fald efter. Fordi jeg tror, vi det der røgelse, det er en luksus resource, som vi må nok hellere udnytte det. Ja, boy. Så det går vi efter. Så der går ikke så lang tid. Så vi skal bare lige forbi den første ting i research wheelet, og så har vi den. Ja, næste tur. Moi. Så fik vi også to workers i vores by nu. Okay, her der bygger vi fishing boats. Så kan vi fiske ved valerne. Alt er godt. Lad os se, hvad vores by laver nu. Ja, to food, to gold, og så en production her. Det er eddermame med nice felt. Og så den anden har vi heroppe. Og det er de to indbygger, vi har. Lige snart vi får den tredje her om 6 ture, vil jeg faktisk ret hurtigt. Så skal den her ned og arbejde på noget rice, det er 100%. Det bliver skide godt. God start, synes jeg indtil videre. Vi har også en slinger om 2 ture. Kan jeg nå ham? Ej, jeg kan ikke nå ham. Okay. Hvad så? En politisk delegation med nogle friskbagte æbletærter er på vej hen til mig. I er velkommen, I kommer bare. Vi er homies, så længe det var. Jeg siger ikke, det var lang tid, men jeg siger, at det var i hvert fald lige indtil nu. Okay, der er rimelig mange barbarian units, lad os lige gå tilbage. Ja. Og så sender vi den her builder herned, fordi du skal nemlig i gang med at bygge noget ris lige om lidt. Noget rismark. Og der kommer barbarians, ja. God gamle barbarians, lad os lige gå herned. Så har vi en slinger, der står her. Han er klar til at være ranged units. Og så boller vi de der barbarians lige om lidt. Hvad skal vi bygge nu, når vi har en slinger? En scout kunne vi... En set... Vi bygger en settler, så vi kan få en ny by. Og jeg vil faktisk gerne have en ny by heroppe, tror jeg. Fordi der er noget luksus resource med nogle diamonds og noget. Jeg tror faktisk, jeg går op. Jeg går nord. Jeg tror, det er planen. Der kommer barbarians. Oh, damn. Lad os bare beat dem op. Okay. Kan de skyde derfra? Det kan de fandme ikke. Det er ærgerligt. Det er virkelig ærgerligt. Du skal ned på rismarken, og så skal du bygge en farm. As our knowledge grows, so do our methods of governance. Furthering this endeavor will allow us to appoint a governor
to strengthen our power in our skill without imagination. Jeg kan snakke for en guvernør. Det er dope. Jeg ved sgu ikke rigtigt, om jeg... vi er i gang med at bygge en builder. Ej, jeg ved det ikke. Vi er i gang med at bygge builder, så lad os bare få 30% reduction. 30% production to what builder, den tror jeg bare, vi kører. Vi er jo... Nej, vi skulle ved at bygge en settler. Okay, det er hjernedød. Whatever. Vi bygger en builder snart. Det næste, vi er i gang med... Vi skal i gang med military tradition, det er 100. Vi går fuldstændig military på den. Og det kan jeg love dig. Vi går rent militær, vi er Rom. Lad os lige se, hvordan byen den arbejder nu. Stadigvæk de to felter her. Men lige om lidt, så er der en, der kommer til at arbejde her, når vores by får 3 indbyggere. Og der er 4 food hernede, så byen vokser endnu hurtigere. Det er vanvittigt. Au. Why so mad, boy? Angreb først med slingersne, fordi de er ranged. Og så finish dem off med dem her, fordi så er de blevet weakened. Yes. You did. Thank you very much. Så fik vi styr på det. Det må være det. 10 ture til vi har en settler. 9 ture nu. Og næste tur så får vi en indbygger mere, så det går endnu hurtigere det hele. Det er very, very nice. Jeg tror lige at fortifier until healed på dem begge to. Fordi de skal lige være fuld HP. Ja. Okay, så får vi en indbygger mere. Dope, så har vi 3 indbyggere, og så bliver det her felt også arbejdet. 4 food, det er sat med meget på et felt. Der er også kun 6 ture til, vi vokser igen som by, så har vi 4 indbyggere. Altså, det gør en god start, solid start, vil jeg 100% sige. Jeg tænker faktisk, de her planes her kunne godt være mit næste target umiddelbart. Tror jeg faktisk, det bliver. Next turn. I thought clay must feel happy in the good. Pottery. Next turn. Vi venter egentlig bare på, vores settler kommer nu. Next turn. Måske man... Okay, nu er han healet fuldt ham her, så tror jeg faktisk, jeg begynder at scout lidt sydpå. Bare lige for at se, hvad der er hernede. Det kan vi lige så godt, når han er healet fuldt. Bare lige finde ud af, hvad der egentlig er hernede sydpå. Om bro han er dernede. Jeg ved i hvert fald, han vil gerne have folk med sydpå, bro. Så det kunne man godt forestille sig. Ham er dyrten, han står bare lige og venter lidt. Sådan der. Oh dang. Så er der 4 indbyggere i vores by. Fantastisk. Hvorfor felt? Den tog faktisk det felt der. Ja. Dope. Okay, nu er der så noget længere tid til 20 ture til, at vores by vokser igen. Det er også fair nok. Fortify, du chiller bare lidt. Dig, du skal scout sydpå. Der var noget rav og noget. Ah, rav i den, som man siger. Okay. Der er rav her. Hvad skal ikke der rav? Der er en kover der og noget. Så har vi en settler. Skal han gå nord, eller skal han gå syd? Det er spørgsmålet. Det er spørgsmålet. Skal han gå nord eller syd? Der er en by her, det er Amerika. Så spørgsmålet er, om vi skal bygge en by her, bare for at skærme Amerika af, så ikke de kan gå længere nordpå, eller om vi skal gå herop. Men vi har ikke clearet Barbarian Encampments endnu, så jeg tror faktisk, vi går sydpå. Fordi der er Barbarians deroppe, og dem har vi ikke håndteret endnu. Har man en chiller bare lige her. Beskytter byen. Og så skal vi choose en ny production. Granary. Det giver noget housing og noget, det er altså godt. Thousands have lived without love. Irrigation, så kan vi benytte det her felt. Var det ikke det røgelsefeltet? Jeg er så sikker på det røgelse. Røgelse. Riding. Ja, lad os bare tage riding. Så får vi en great scientist på vej. Eller noget i den stil. Hernede med settleren. The sea seemed to roll back upon itself. And to be driven from its banks by the convulsive motion of the earth. Det er Vesu. It is certain at least the shore was considerably enlarged. And several sea animals were left upon it. On the other side, a black and dreadful cloud, broken with rapid zigzag flashes, revealed behind it variously shaped masses of flame. Det er dope.
Det er simpelthen vulkanen Vesu, der ligger her. Pretty dope. This volcano is quiet now, but it could erupt again at some point in the future. Uh-oh. It might be a danger to our people, or an unexpected blessing. Okay, så hvis den går i udbrud, så er det selvfølgelig ikke så godt for vores by, men der er også bonus ting ved den. Og så fik vi lige boostet astrologi, fordi vi fandt et vidunder. Hvad kan den egentlig? Lad os se. Man kan ikke gå igennem den, fair nok. Det er en vulkan, og den giver plus 1 production til alle adjacent tiles. Når den går i udbrud, så giver den høje chancer for... It gives high yields to adjacent tiles, but large population loss. Okay. Så hvis den går i udbrud, så får jeg store, så kan jeg høre store et eller andet af de omkringliggende felter, men min befolkning lider også under det. Jeg kunne fandme godt finde på at lægge en by lige her omkring. Det kunne jeg virkelig godt. Og hvordan, altså de her adjacent tiles, de giver jo bonus production, hvis man bygger her. Og der er riselig her, og der er kover der, rav her. Det er fantastisk sted at bygge en by, hvis du spørger mig. Men er selvfølgelig også nybegynder. I don't underrate the value. Yeah, military. Okay. Så vores regering er totalt military på den. Jeg tror egentlig bare, vi beholder... Plus 2 great general points per turn. Den kan vi egentlig gerne have. Nej, den kan vi ikke have endnu. Den kan vi ikke få endnu. For vi kan ikke tage lilla felter. Fint nok. Vi beholder dem, vi har... Tror jeg, nej, vi tager en production i All City, så er der gerne lige her tilbage. Okay. Scouter lige lidt mere syd på. Okay, de foreslår faktisk selv, at man bygger her omkring. Fantastisk. Altså, jeg er selv klar på den. Jamen, ligger måske lidt tæt på Rom, eller hvad? I don't know. Jeg tror også, det er et fint sted, det her. May I make a suggestion? Okay. Hvad så? With an empire larger than one city, it is important to keep an eye on the loyalty of our citizens. Okay, det er rigtigt. Hvis loyaliteten dropper til 0, så vil byen blive uafhængig og en fri by. Altså, så er der borgerkrig og alt muligt shit. Ja. Så loyalitet, det skal vi have. Hvis man har mange af sin egen population inden for 9 tiles, det vil give din loyalitet hver tur. Okay. Så det gælder om, at vi skal have byerne tæt på hinanden, men det har vi også. Our people have chosen to create a city along the low coast, within the sound of the ocean's waves. Ja, der er risiko for oversvømmelse. But this is lowland, and will flood if the sea level rises. Der er rimelig meget chance for oversvømmelse her. Det har vi, altså det har vi forstået. Det er fair nok. Prøv lige at se, som vores grænser, de smukt flitter sammen her. Det er smukt, smukt, smukt. Det er et lækkert game, det her. Det er et lækkert game. Og vi skal så have et eller andet i gang her. Foreign trade, det giver det egentlig også trade routes. Dem var vi jo virkelig... Jeg skulle da tage nogle trade routes. Dem var Rom jo... dem var de virkelig gode til trade routes, kunne jeg forstå. Hvad skal vi have bygget mere her? Hvor var det egentlig henne, det her? Var det den nye by? Det var det. Hvad er det første, de vil have? En builder, en scout... Bum bum bum. Hvad er det første? Men jeg tænker faktisk måske, det er en builder. Hvorfor nogle felter bliver der arbejdet på her? Okay, det er egentlig udmærket. 5 ture ind until growth. Snart bliver vi større. Fedt nok, vi får en bonus production af de her felter ved vulkanen. Ja, okay, dope nok. What to do? Jamen, jeg tænker umiddelbart bare, at vi skal have en builder, så vi kan begynde at forbedre felterne. Det er egentlig sådan mit udgangspunkt. Ja. Og så tror jeg faktisk, at jeg vil have slingeren tilbage nu. Fordi vi skal op nordpå nu, og have fat i de der barbarians. Det er min holdning, and I'm sticking to it. Vi skal nordpå og smadre de der barbarians tilbage. Og de kom lige der. Yes. Så det var meget godt, at jeg lige havde fokus på det. Fordi nu kommer de selv og angriber. Yikes. Alright, fair nok. Jeg vidste, de ville komme på et eller andet tidspunkt.
Lad os bare gå i krig. Okay, hvem er mistet mest af det? Okay, det er faktisk meget lige. Vi skal lige have units, de her slinger units, de skider man bare op så hurtigt som muligt. Så bliver der angrebet tilbage. Ja, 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 ja. Every nation lives by exchanging. Alright. Plus 2 gold from all trade routes. Det er faktisk rimelig dope, bortset fra vi ikke har nogen trade routes. Men jeg vil gerne have den, fordi jeg får trade routes. Lige om lidt. Okay. Slinger, kan du please komme op og hjælpe? Altså, nu. Vi har fucking brug for din hjælp. Angreb tilbage. Okay, de er meget tæt på at være døde. Early Empire. Tænker jeg, det er godt for os. Det er noget med noget hissig krigsførsel. Og så bliver de her barbarians forhåbentlig. Ja. We have recently gained advanced knowledge in city planning. Creating districts in our cities can be much... Writing is easy. Ja. Så vi skal til at have distrikter i vores by. Hold kæft, den er lidt HP. Den har 5 HP ud af 100. Det er ikke meget. Lad os give den en promotion med det samme. Så bliver den nemlig lige healet, hvilket er dope. Alright. Og så tænker jeg, at den skal fortifies until den er healed. Den går bare lidt frem. Hvad er det her for noget? Need more housing? Åh, det er hernede. Okay. Jeg bruger for mere housing. Got it. Okay. Hvad har vi brug for at arbejde de felter hernede? Hvad hvis vi vil arbejde det der felt? Det works by one. Det er vanvittigt felt, det hernede. Det her felt, det er så vanvittigt. Det er på grund af vulkanen. Nej, de her felter, de er faktisk ikke adjacent, men det er de to her. 3 production hernede, det er fuldstændig vanvittigt. Requires mining for at gøre det felt endnu vildere. Og det tager kun 4 ture at lave mining, så det tænker jeg, vi gør. Okay, vi begynder en trader nu, fordi vi skal have nogle trade routes i gang. Og så skal vi lige få noget af det her housing, men det gør vi lige snart builderen er færdig, så skal vi nok få styr på det. Cool. Fortify until healed, please. Og du skal bare chill den af, og så skal vi snart nordpå og have flækket nogle barbarians. Jeg kan love dig, vi skal nordpå og have flækket nogle barbarians. We now have the opportunity to appoint a governor to our civilization. Okay. This governor will be a powerful and productive asset. Look back over the past, with its changing empires that rose and fell. All right. And you can foresee the future too. Jeg tænker, at vi skal have gang i ham her, døden. Fordi han er nemlig meget aggressiv. Han er en krigsmand. Og han bliver guvernøren af Rom. Our governor is now on their way to their assigned city. It will take some time for them to become established there. Look back right. Over the past with its change. Og vi har fået early empire. Hvilket vil sige, at vi får nogle lidt vildere ting. Jeg er faktisk ikke helt sikker på, om vi skal bruge. Jeg tror, vi beholder det her, fordi lige om lidt, så får vi vores trade route, og den bonus vil vi gerne have, som vi tog sidste gang. Okay, en ny civic. Drama and poetry. Jeg tror, vi tager state workforce. Okay, nordpå, baby. Oh, shit. When you find yourself in a hole. Så fik vi mining hernede. Lad os lige afslutte det, inden vi fighter mod de her goddamn barbarians. Så skal vi have noget nyt. Jeg tænker... Hvad fanden tænker jeg egentlig, vi skal have? Hernede nu. Masonry. Animal Hospital. Lad os bare lige køre den low-key. Ja. Alright. Vi er ranged, så vi tager ikke nogen skade imod de her spearmen, er det vel egentlig? Det er lidt nasty. Det er en bedre unit. Og den var en... Jo, det er en spearman. Okay, så de er bedre end mine warriors, går jeg ud fra. Mine warriors har 20 angreb. Deres har... Hvad? Det kan jeg simpelthen ikke se. Det er hemmeligt. Got it. Okay. Lad os... Nej. Jo. Okay, godt.
Jeg tror lige, han skulle til at gå rundt om mindst længere. Det ville være helt færdigt. Vi skal have dræbt de her spearmænd. Yeah, buddy. Slæk dem. Og så fik vi boostet bronze working, fordi vi lige smadrede de her barbarians. Mega dope. Så skal vi bare lige hen og smadre den der scout, og så kører det. Men, nu kommer det til at ske ting her. Vi har en trader. Og han går hele vejen til Antium, og det giver bonus guld, fordi at vi er Rom, og det kører bare. Ja. Lad os komme herned. Og work det her tile, boy. Lige snart du er klar til det. Ja, og du skal bare gå den dernede. In addition to bringing riches to our civilization, this trade route will gradually develop roads between our cities. Roads allow our units to no longer be impaired by the difficult terrain through which they pass. All right. Så nu kører det bare. Nu har vi trade routes også. Det er jo pretty dope. Pretty dope. Hvad skal vi bygge nu? Campus. Det giver noget science og noget. Det kunne vi måske godt bruge. Er det ikke noget med, at det skal være adjacent til et eller andet for at give noget? Adjacent to grassland plains. Er det skal være adjacent til alt muligt? Okay, så hvor vil vi få mest ud af det? Her måske. Håber jeg. Jeg er ikke helt styr på de der campuses. Granary, det giver housing, og der var noget med en rød en, der blinkede med, at vi manglede housing i den her Antium-by, så det fyrer vi op for med det samme. Og se vores traders, de er allerede begyndt her. Giver bare masser af guld, fyrer bare den hele dag. I like it very much. Okay. Og så er der en scout her, som skal have noget penis. Det får han næste tur. Don't run for me, boy. De her Rome military folk, de er ligeglade. De er pisse ligeglade. Nu overtager vi den her barbarian. If there are no dogs in heaven. Animal husbandry. Og så tager vi bronze working, så vi kan få nogle bedre military units. Bum. Og fik vi den barbarian city. Det er altså også et godt sted at have byer lige her. Og så fik vi vores builder, og han skal bygge en mine. Ja tak. Prøv lige at overveje, hvor sindssygt det felt her er. Nu når vi er oppe i nærheden af det her wonder her, det er så vanvittigt. 4 production, 2 kultur, science og food. Men det er for sindssygt det felt her. Jeg tror, det er det sygeste felt, jeg nogensinde har haft i et game. Det giver så noget bonus. Alright. Jeg tænker til gengæld... Jeg kan godt se, hvad der var herude egentlig. Bare for at se de andre fælder rundt omkring vulkanen, om det er noget, vi skal have fat i. Om der er nogle valer eller et eller andet derude. Det kunne være sygt nok. Lad os prøve at komme herude. Så vi kan se et eller andet. Nej, det er godt nok nogle kedelige fælder, der er derude desværre. Masser af guller. Next turn. Once again, we have the opportunity to enhance our powers of governance. We can use it to promote one of our existing governors. All right. We are now ready to choose where to build our government buildings. We may only zone one of these in our empire, so choose carefully. Okay, så vi kan vælge at promote vores nye mand her. Og han kan alt muligt sindssygt. Lad os bare promote ham. Hvad kan vi promote? Units defending with the city's territory. 5 plus combat strength til dem, der forsvarer vores byer. Og så giver det mere loyalty os. Ja, den ting er den god. Loyalitet og a strong economy. Okay. Jeg tænker, det er udmærket, det vi har her. Jeg er meget godt tilfreds. Yeah. Jeg tænker også, den her video, den er ved at have været lang nok efterhånden. Så ikke den bliver for lang. Lad os
også bare lige udvikle det der. Yeah, buddy. Ja, yeah, der er jo sådan set et... Der er ikke rigtig nogen andre spændende tiles rundt omkring vulkanen, desværre. Nej. Så jeg tænker egentlig, at jeg bare skal gå tilbage, og så... Work en af de her felter. Det bliver nok det her felt. Ja. Det bliver nok bare ganske almindeligt felt. Bare det her. Men det er også cool nok. Så du kommer herhen og bygger noget farmværk. Hvad sker der nu heroppe? Civilizations have uncovered new technologies and... Oh, Ancient Era, den slutter om 10 ture. Oh god. Jeg skal bygge en farm her, sådan at det felt det bliver bedre. Yeah boy. Og så skal vi da virkelig ned og have stoppet den her fede scout, man. I don't like you one bit. Jeg tænker umiddelbart, hvilket felt der bliver der arbejdet på i min storby egentlig. Det er et lortefelt det der, det er i hvert fald ikke godt nok. Jeg tænker faktisk, at vi skal købe et felt nu. Vi køber et felt, og det er det her. Yup. Det giver 3 food, og det er dope. Det giver 3 food, og det er dope. Og det skal vores næste. 1, 2... 3, 4. Jeg vil tælle her, den der slukkede. Jeg vil rigtig gerne have en der. Thank you. Thank you. I like it very much. Masser af food. Next turn. Så skal vi bare lige have bygget en... noget, et eller andet her. Jeg tror også, det går okay. Det er udmærket spil, det her. Vi har udviklet os ganske fint som civilisation, hvis du spørger mig. Nu er jeg ikke professionel til det spil her, men det virker som om, at vi gør det jättebra. Okay, vi har kun 2 indbyggere. Næste felt, der skal arbejdes på, det må være derovre. Ja. Det må det 100% være. Så vi får plus 1 production på grund af vulkanen, så lad os bare komme herind. Så kan vi nemlig bygge der næste tur, og det var nu. Nej, det var det ikke. Dem her. Fortify until healed. Go. I'm also interested. Bronze working. Der bygger vi lige en farm. Dope. Der tager jeg lige en hurtig beslutning. Og choose production. Kan vi ikke snart få noget hygge hernede? Vi kan bygge et campus. Hvornår kan vi bygge vores vores legion, men de er så hissige. Lad os bygge en encampment. Det må blive her. Encampment district. Alright. Eller er det dem, der også skal være tæt på alt muligt? Så er jeg i hvert fald fucket op, hvis det var det. Jeg håber det ikke. Jeg håber det ikke. Alright, den her video, den er bare... Okay, den er bare næsten 40 minutter, den her video nu. Det er utroligt, hvordan man bare kan hælde tid i det spil her, uden man overhovedet lægger mærke til det. Fortify until healed. Alright. Jeg tror også, at vi var nødt til... Ej, vi tager lige næste tur, for jeg kan se, at der bliver nogle spændende ting færdige her. Granary, det giver en masse housing. My liege. 5 ture til den her, eller den slutter os. That's true. Så er der 3 personer i den her by, og de arbejder de her felter, som vi har worked. Det er helt fantastisk. Næste ting, vi kan bygge her. En spearman, måske. Jeg kunne faktisk godt finde på... vi bygger en encampment. Vi bygger en encampment, der skal gang i den. Vi skal bare have nogle military units for sindssygt. Kan man egentlig slå op? Legion... Legion... Var det den hed? Hvad kræver det? Replaces swordsman. Nå, det er måske den næste alder, at... Eller næste alder igen, at vi kan bygge vores specialized units. Ham glæder jeg mig også til. Så skal vi bare ned og bolle folk. Måske i USA endda. Måske i USA endda. Det kunne jeg så godt være fristet til. Bare gennem bold USA på den hårde måde. De skal ikke tro, de kan noget. Der var USA jo. Han tilbyder åbne grænser. Jeg har åbne grænser, hvis han giver mig nogle ting.
Jeg tror lige, jeg refuser. Du skal ikke komme og pisse ud over mine grænser, boy. Slet ikke, når jeg erklærer krig mod dig her lige om lidt. Gotta say. Jeg bliver hissig på dig lige om lidt. Jeg skal bare lige have bygget lidt flere mænd, så går jeg apeshit på dig, det håber jeg, du klarer. Jeg tror bare, vi begynder at producere krigsmænd her, lige efter de her war districts er færdige, eller hvad fanden de hedder. Så går vi 100 hissig på den. Og så angriber vi Amerika. For sindssygt. Vi går klar her. Oh. The time has come to choose which of our accomplishments to commemorate in our history. Så får vi lige det med. This will inspire our people to continue to press forward towards a path of your choosing. All right. History marches forward, and the world has entered a new era. Så vi går ind i en ny æra. Den klassiske æra. Åh, hvor fint. The opportunity has arrived for a change into a new... Sometimes the wheel to divide and rule... Der skal jeg godt nok tænke her. Ja tak. Skal vi ikke have sådan en æra-score, eller hvad? Jo. Jeg er simpelthen i The Dark Age, eller hvad? Jeg er simpelthen røget ind i en Dark Age. Det er lidt noget lort, det her. Jeg er i en Dark Age. Det går ikke så godt for mit folk alligevel. Jeg troede egentlig... Der må I lige være hurtige i kommentarerne. Fortæl mig, hvorfor det går godt. Jeg troede, det kørte 100% for os. Hvad går vi op i her så? Den er sgu godt nok svær. Shit, man. Though our cities will face loyalty challenges, with enough effort, we should be able to... Det er sgu lidt op ad bakke, vi er i en Dark Age. Jeg forstår det ikke, jeg synes, vi gjorde det godt. Det gjorde vi åbenbart overhovedet ikke. Vi åbenbart overhovedet ikke gjorde det godt. Desværre. Vi kan til gengæld få en ny regering nu, går jeg ud fra. Hvad vil vi gerne have? Vi kan simpelthen tage de her dark ting nu. Can't train or buy settlers, nor settle. Så jeg får plus 2 mad, plus 2 production ved at isolere mig selv i den her Dark Age, men så kan jeg ikke bygge nye byer. Men så får jeg til gengæld sygt meget boost i domestic routes. Okay, sygt nok. Det tror jeg faktisk, vi gør. Plus 5 combat strength for alle melee units, men jeg kan ikke heal uden for mit eget territorie. Okay, det er nogle sindssygt powerful nogen, faktisk, de her sort. Men skal de så være i en sort regering, eller hvad? Dark et eller andet? I don't know. Lad os prøve den her. Den her med boosten, den skal jeg 100% have. Og kan den kun være i wildcarden? Det vil sige, jeg kan ikke have den her. Ej, det er ærgerligt. Det er ærgerligt. Alright. Hvad skal vi så have i den grønne? Den kan vi ikke rigtig bruge til noget. Damn. Alright. Hvad for en militær ting skal vi have? Vi skal have et eller andet... Reduction imod de her units. Jeg mener, det er den aller vi nu. Okay. Desperate times, man. Desperate times. Det er lidt op ad bakke, det her, boys. Jeg troede faktisk, det gik rigtig godt, men vi er i en Dark Age nu. Men det behøver ikke nødvendigvis være en dårlig ting, men jeg tænker, at nu bliver vi i hvert fald nødt til at slutte den her video. Er I sindssygt, mand? Den har været lang nu. Vi bliver nødt til at chill nu. Fortify, buddy. Du skal bare tage det roligt. Fortify. Og så skal vi til at sige farvel og tak for i dag. Jeg har også filmet i 3 kvarter, og det er jo vanvittigt. Tiden flyver bare til de videoer her. Military training. Dope. Iron working. Build an iron mine. Okay, masonry. Vi kan få nogle hyggeting her. Tænker bare... Den der. Hvad kan vi bygge nu? En heavy chariot. Det er jo sådan rimelig dope. Det er rimelig dope. Jeg tror faktisk måske vi bygger en... Og vi bygger sgu en barracks. Bare for at gøre vores militær endnu mere stik af fest. Og så skal vi snart til det. Så skal vi snart mod syd. Og så skal vi flække Amerika.
gange 1 milliard. I promise you, det kommer til at stikke af. Tusind tak, fordi I har set den her video, boys. Hvis I stadigvæk kigger med nu, så er I godt nok dedikeret. Det kan nærmest ikke passe. Prøv lige at kommentere, hvis I har set den her video til enden, fordi det er vanvittigt. Jeg tror ikke engang, jeg vil se den her video til enden. Den har godt nok været lang. Men den har også været hygge. Jeg håber, I har nydt serien. Det er det første afsnit. Vi kommer til at spille videre med Rom, som har indtaget en Dark Age, desværre. Ja, inden længe. Så jeg håber, I har nydt det. Jeg går rent militær på den her gang, det kan jeg lige så sige. Lige snart jeg er færdig med de her militærdistrikt ting, så skal der bare bygges units, og så boller vi Amerika for sindssygt. Tak fordi I har set videoen, boys. Vi ses i den næste.